Billeder fylder rigtig meget i mit liv. Jeg tænker ofte i billeder. Det gælder faktisk både, når jeg er på arbejde, men i den grad også, når jeg har fri. Jeg holder ofte fri med et kamera i hånden. Jeg kan godt se det ironiske i det, men det er jo faktisk min hobby. Og det er faktisk sådan, det startede. I dag er jeg taget den københavnske metro for at tage billeder af de nye stationer. Der er rigtig mange fede vinkler dernede. Jeg har taget min Sony A7R II med og et Tamron 28-75. Det er super altid objektiv, og det er faktisk det eneste, jeg har taget med i dag. Mit navn er Claus Andersen. Jeg har Film Plus, og jeg er freelance still- og videofotograf.